Vi finder dig aldrig. De skyder på os! Alle, de skyder! Hvem er det, skyder? Don't hold keep! Men så sejlte jeg forbi, kom ja, det kan jeg love dig for, jeg gør. Elle, hvorfor er du en dame? Det ved jeg ikke, men du er også en dame, kom King. Jeg er ikke nogen dame. Jo, du er mega meget en dame. Der er ikke nogen dame. Jeg er en farlig piratfisk. Ja, okay, men det er fint med mig, men de der bryster der, de siger noget andet. Du er en pirater. Det er, ja, okay. Hvad du er. Fair nok. Fair nok. Vi er pirater. Vi er pirater. Vi er mega gode til at spille musik. Oh yeah, baby. Hvorfor har du taget kjole på? Jeg har ikke kjole på, vel? Nej. Nej, jeg tænkte bare, hvis jeg nu havde kjole på, så tænkte andre folk, okay, de nemt bytte de derovre, så kommer vi over, så nakker vi dem lige i face. Jeg var da alene kaptajn eller andet. Kan jeg ikke se mig selv udefra? Øjeblik. Jamen, nu, jeg klapper lige. Se. Ja. Flot spillet. Jeg er en sort dame. Hvordan kan du se dig selv? Hvad er det for? Hvis man lige klapper der. Arrrr! Dans for mig, Gamgeen! Dans for mig! En piratos. Hvad er der? Dans for mig! Det gør jeg også! Det er sindssygt flot, det der, Gamgeen! Er der? Jeg har store benmuller. Ej, 100. Vi skal på eventyr! Jeg har en quest til at sætte ned. Okay. Vi skal stadig, det bliver nat. Vi skal sætte sejl, Gamgeen, hvis vi skal afsted her. Lad os se. Okay. Sail-linked. Det klarer jeg. Det kan jeg. Sådan, nu er der mad. Hvordan kommer jeg herop? Hvordan sætter sejlet? Hvor det gør jeg her? Trykker jeg noget på noget der? Ellers... sejlet er sat. Fedt, mand. Vi skal have kastet... Vi skal have hede ankeret op. Hvad hedder det? Vi bruger den her. Vi skal have splittet vores bremsejl. Hvor splitter man bremsejlene hen? Jeg ved ikke, du gør det. Jeg hiver ankeret op her, så er vi bare afsted lige om lidt. Gør du noget nu? Ja, kan du ikke se det? Jeg drejer rundt på du er mega god på vand. Vi sejler, El. Vi sejler nu. Arrrr, dansk for mig, Gamgeen. Det skal fejres. Det skal fejres. Hvordan fejrer vi det? Vi gør det. Hvordan er bølgerne? Gamgeen, se bølgerne! Ja. Det er det bedste spil nogensinde. Det ser fedt ud, det her. Det er mega flot. Jeg kan godt lide det her. Det er mega godt, mand. El, jeg falder snart af. Jeg ved ikke, hvor vi skal hente, Gamgeen, men jeg er vild med det. Jeg ved det heller ikke endnu. Det finder jeg ud af. Jeg er galionsfigur. Er det godt? Du må lige holde øje med, at der ikke er nogen, der prøver at indtage os. Ja, okay. Hvordan? Var det ikke noget med, at vi havde en... jeg har en kikkert her. Ja, så prøver jeg at få os sådan helskinnet igennem her. Kaptajn Elias i kjole. Kaptajn Elias i kjole. Ej, det er helt vildt dårligt vejr at sejle i. Set sail length. Hvad vil det sige? Det var det, jeg gjorde før. Så kunne man ligesom justere længdet på sejlet, hvis vi nu skal stoppe, for eksempel. Så kan du give dig helt om. Ja, skal max gas. Men prøv at se, vi har en quest hernede. Vi har en quest hernede. Jeg tror, jeg kan vote for den her. Så skal nu skal du også vote for den. Vi er i gang. Jeg har allerede votet, faktisk. Vi er i gang nu. Okay, fedt. Så kigger jeg på mappet og ser, hvor vi skal hen, El. Må ikke, vi skal det? Vi skal finde Kaptajn Bones, venner. Kaptajn Bones venner. Ja, også det. Har vi fået et map? Der står ikke noget på det her map hernede. Der stod, vi fik et map i hvert fald. Jeg har det nu. Tror jeg. Yes! Use map table. Kan ikke ligge? Du giver den bare. Nu prøver jeg lige at catch. Jeg har et kort her, okay. Okay. Det er en lille aflang ø. Ja, vi skal til den der ø. Okay, den finder jeg så på det store map her. Må det ikke være det sådan? Den er der ikke, den ø, vi skal hen til. Den er ikke nogen steder på mappet. Den findes ikke. Jamen, der er to store sten derovre. Det er næsten ikke den. Ej, prøv. Jeg skyder det ud af kanonen lige om lidt. Det er mig, der er kaptajn her. Du splitter vores bremsejl. Du splitter vores bremsejl. Hvordan? Hey, prøv at se den ø over til venstre. Er det den? Muligvis. Sejl derovre, El. Ja, det gør vi. Det bliver vi glade for. Ups, det var undskyld af mig. Det var mig, det var jeg troede lige, vi blev beskudt, Gamgeen. Har du kaptajnen ikke glad? Det er lige før, han tager kjolen af i protest. Jo, det er den ø her, det er 100. Hvad laver du? Sanctuary Outpost. Det lyder ikke godt. Jo. Hvis de ikke skyder på os, så er det skide godt. De skyder selvfølgelig på os. Ja, prøv at se. Kan du lige tage noget af sejlet ned engang, fordi så... Jeg er klar med kanonen her. Nej, hvis du skal tage sejlet ned, altså... Hallo? Okay. Jeg tager sejlen ned. Yes, godt. Hvordan gør vi det? Jamen, så styr med N. W og S, styr med dem.
Ah! Sådan der. Så flot. Flot. Kast anker, El. Kast anker. Jeg styrer. Du tager anker. Okay, okay, okay. Hallo. Jeg gør det nu. Sådan. Anker kastet. Vi gjorde det. Sådan vi gjorde der. Det. Vi har landet helt perfekt her. Sådan der. Er det her, vi skal være? Nej, det er overhovedet ikke her, vi skal være, El. Nej, det er tæt på, vil jeg sige. Tæt det er på. Et fedt sted, du har fundet. Jeg prøver lige at kigge på mappet. Hvor er vi henne? Jeg går ind og henter skattene. Oh. Det er overhovedet ikke den her. Ej, det er fedt, når man er nede. Intet med den her at gøre. Kom nu, kaptajn Keen. Jeg kommer styrer nu. Styrmand Keen. Jeg kommer nu. El, jeg har altså en hurtig... Jeg har en hurtigere måde at komme derover på. Ja, må jeg se? Må jeg se? Ja, yeah, baby! Oh, jeg, jeg kan tage de her wooden planks, kom Keen. Det skal vi have. Lad os bare stjæle alt, hvad de har. Jeg har taget cannonballs her. Jeg skynder mig at lægge mor på vores skib. Det skal vi også bruge. Vi har muligvis ikke uendeligt. Ja. Det er vigtigt at hamstre alt, hvad man kan. Det er første regel som pirat. Hamstre. Jeg har stjælt også, der skal nogle guler her. Wooden planks, dem tager vi. Ingen af dem, vi skal bruge dem til. Åh, jeg har fundet 6 bananer. Sådan. Men altså, kom King, jeg ved godt, hvad vi skal bruge dem til. Hvad skal vi bruge dem til? Det er, hvis vi kommer i kamp, og folk skyder hul i vores skib, så kan vi lige hamre dem på. Der er ikke nogen skyld. Hvor vi kan købe med ham her? Eller vi kan snakke med dem her? Ja, det er glad. Hvor kan jeg sætte de her kanonkugler ind? Åh, det koster... El, vi skal bruge alle mulige penge jo. Ja, det er jo derfor, vi skal stjæle alt, og så... Hvor kan jeg gøre de der kanon? El, tilbage til skibet! Er det her? Tilbage til skibet! Der var de. Ja, det er her, man putter mennesker. Jeg tror ikke rigtigt, det her sted er andet end et sted, vi kan købe noget stof. Ja, men jeg har stjålet ting. Hallo. Det er flot, det her også. Men prøv lige at kigge på kortet nede i kabylen der. Jeg kigger på kortet nu, sådan er det, skal jeg. Ja, vi skal finde ud af, hvor vi skal splitte bremsejl hen. Vi skal sejle ind i brændingen! Ja, du gør lige, hvad du vil. Det er fint. Vi holder stik kurs mod brændingen og splitter bremsejl. Ja, det er fint. Det er godt, det der. Det er godt, det der. Ja, prøv at se. Jeg står heroppe som en anden galionsfigur, og jeg har kult på, at jeg spiller musik, og jeg nyder det vilde piratliv. Jeg elsker det. Det er godt lide det. Skyld! Nej, du må ikke spille det. Du skyld! Hvem styrer båden, El? Hvem styrer båden nu? Du er godt klar, hvis vi begge to falder over bord nu, ikke? Så er vi i dune. Så sejler båden, altså. Ja. Hvor vil der være med så? Kom, giv. Ellen er en pirat, så selv er en pirat. Det er sindssygt god melodi, den der. Meget catchy og sådan, du ved. Ellen er... En piratos i sin lille fine kjole. Det bliver snart nok, kom King. Hvad skal du her? Sailor's Bounty. Er det ikke her? Jo, det er skide godt der. Det er rigtigt, kom King. Sådan der. Skal vi... Altså, jeg styrer båden, ikke også? Jo. Så styrer du... Du sejler bare lige ud. Vi skal jo snart slå lejr. Ja, jeg styrer sejleren. Eller kaste anker og sådan noget. Jeg styrer sejleren her. Jeg prøver lige at tage... Hvis du lige tager sejlet der, så kaster jeg anker... Der. Nu! Sådan der! Prøv at se, kamkinerne! Vi kommer lige til vores egen lille, nærmest lagune her, ikke? Og så er vi sindssygt klar til lige så at gå ind og tømme det hele. Hallo? Er det, nu er vi ved Sailor's Bounty. Var det den hed? Vores mission, eller? Ja. Det kan den jeg da nå dig for, det var. Det er overhovedet ikke det, den hedder. Den hedder The Stash of Captain Bones. Hallo, hvordan skyder du dig selv afsted? Kan man ikke. Det er de ændret, som man ikke. Du skal bare kravle ind i den. Ja. Fandt ud af det, kan jeg høre. Ja. Sådan der. Jeg er klar til at finde skatte. Der er nogle tynder herovre. Kom. Der er tynder herovre. Der er ikke nogen skatte derinde, El. Jo, der er fyldt med skatte. Okay, så der du banan! Der er banan! Ja, super, du har fundet en banan. Det er vi rigtig glade for. Så prøver jeg at finde den der åndssvage skat. Jeg har spist en banan med skrald på. Okay. C4. Kom King. Ja, hvad nu? Der er skeletter. Okay, jeg redder dig. Løb hen mod båden her. Ja, hvordan var nu at finde... Nå, jeg skal scroll. Det er der, jeg får en grøn. Hallo. Sådan der. Jeg skyder egentlig pluk til plukfisk, mand. Hjælp det, El. Ja, du rammes næsten. Jeg var tæt på, var jeg ikke? Sådan der. Alien har nakket 3 skeletter. 3. Hjælper det her, El? Du bliver ramt mig. Hallo, nu indtager jeg lige den her ø og får alt det lækre heroppe, ikke? Det har jeg okay, altså på dit map står der også C4 der. Ja. Sanctuary er oppe på, for det vi tog hen.
Det var den første ø, vi stoppede ved. Det var det, ja. Hvad er det der? Åh, oh, jeg har fundet det, kom her. Det der, der. Jeg fandt det. Så sæt lige en marker der. Vi tager en forkert retning i hvert fald. Så skal du lige veje guide. Du skal sejle sydvest. Sydvest. Rapierkæg. Ej, kaptajn. Sådan der. Kom, Keen. Det, nu kører det. Nu kører jeg derudad. Nu kører det. Det er ikke her, vi skal. Sanctuary Outpost, der har... Nej. Nu har vi fundet det. Vi har fundet det. Hvordan kunne det lige pludselig dukke op på kortet? Jeg tror, ja, de har gemt det for os. Vi har siddet og kigget på det kort i en time eller sådan noget. Okay, overdøvet til fremmedståelsen. Ja. 5 minutter. Ja. Det føles som timer. Mindst 5 minutter. Ej. Det skal vi lige have noget musik på, det der. Jeg er enig. Åh, sådan. Så. Den sejler selv. Der er autopilot på. Autopilot. Der er din autopilot. Åh, nej. Men jeg har stadigvæk brug for, at du lige holder øje med, at vi er på rette vej og sådan noget. Ja, men jeg finder lige mit kompas frem her. Ja, kør lige det. Og hvis vi havde været fire i alt, så kunne vi have fået den store båd. Ja, ja. Det. Vi vil jo ikke den store båd. Vi stjæler den store båd. Det er en anden god gang. Ja. Ja. Okay, du skal sådan set bare lige ud, ja. Du kan ikke se lige ud, vi er på en båd. Ja, men så sydvest. Sejl sydvest, ligesom denne, du gør nu. Jeg holder den her retning. Hold kursen, ikke? Jeg holder kursen. Godt. Det er jo god til. Det vil jeg bare sige. Og prøv at se den udsigt, der er her. Ej, det er flot. Kom, du vi skal... Du kigger på mig, skal, eller hvad? Nej, jeg gør ikke. Vi skal have splittet bremsejlene. Ja, ja. Du står og kigger på mig. Du står og kigger på mig i kjole. Det kunne jeg ikke finde på. Vi skal have splittet bremsejlene. Sådan, eller, jeg kan ikke se nogen andre endnu. Nej, jeg ved ikke, hvor mange der er på den der. Men jeg skal lige fylde min gun her med... Ja, ja, det er fint. Fortsæt bare. Hov, sker der noget? Ja, er det her. Ja, ja, nu skal vi lige se... Dun. Skal vi se, ja, nu kigger vi lige. Rapier K. Ja, hvis du sejler lidt mere til højre. Kan du til højre? Det kan jeg sagtens. Men det hedder altså bagbord? Ja, ja. Og så tager jeg til højre ind i bordet. Det er fint. Men der er ikke andet det her lige her? Jo. Du skal bare lige dreje lidt mere, det er derfor. Hvor meget mere skal jeg dreje? Ret meget. Sådan, du bliver ved med at dreje. Jeg skal nok sige, at du skal stoppe med at dreje. Ja, det er en problem. Jeg kan ikke dreje mere. Der er en ø der. Ja, ja. Det er den, du skal ind i. Det er den ø, du skal ind i. Vi er lige ved at stå på grund på den. Ja, ja, skal vi stoppe her, eller? Ja, ja. Du stopper her. Så stop båden. Jeg kan ikke stoppe den. Tag sejlet, jeg smider anker. Ja, det er fint. Kast anker. Hold godt fast, fordi nu så er jeg til. Hvad sker der med sejlet her? Det vil ikke op. El! Jeg trykker forkert, det er derfor. Den er så dum. Er det her, eller? Ja. Den der lille ø? Ja. Skal er det nu der? Nu tjekker jeg lige kortet, ikke? Ro på, ikke? Okay. Ja, det er den der. Nu skal vi ind og grave, kom Kine. Nu finder jeg lige det rigtige kort frem her. Skal vi ind og grave, efter han skal. Der er garanteret hejer. Så skal den være lige bag en stor sten. Har jeg. Lige bag en stor sten. Du er verdens dårligste til at fortælle, hvor ting er henne. Der er skeletter. Øjeblik. Den får lige sådan en her. Øj, bim! Så er det lige mig. Jeg tror, vi skal grave lige her. Vi skal ikke grave. Den er lige her, mand. Der er tønder her. Det er ikke dem. Det er en begravet skat, altså. Må du lige. Der er bananer her. Den er lige her, kom Kim. Du har fundet skatten. Ja. Jamen, du har da noget med, så skulle vi gå x antal skridt og sådan noget. Du kan da kigge på dit kort. Jeg sagde jo, det var bag scenen. Så har du bare fundet skatten. Ja, jeg har fundet skatten. Ja, yeah, vi gjorde det. Voyage complete. Så skal vi bare hjem med den, eller? Det tror jeg. Fedt. Skal vi ikke lige se, hvad der er i? Jeg er ked af at sige det, El. Men der er ikke nok skat til aspekt 2. Helt enig. Hallo? Jeg støder dig! Der er ikke nok... Nej, der er ikke friendly fire på! Der skulle være friendly fire på! Ja, det er aliens gist, den er. Ses, kom Kim! Nej! Jeg ville have stjålet skatten! Ja, det kunne du så ikke. Det var mig, der fik skatten, jo. Nej, nu skal vi dele den. Hej. Jeg synes, at bordet fanger. Jeg bare siger, altså, du vil stjæle skatten, så nu stjæler jeg skatten, ikke? Åh, dumt.
Okay, ja. Jeg har så Anker, hvis du lige finder ud af, hvor vi skal hen, så for at komme hjem. Ja, det er fedt. Nu skal jeg finde ud af, til klar, at komme lige. Hvis det du bare du sejler nordøst, så rammer vi Sanctuary's Outpost, hvor vi formentlig skal hen og aflevere den. Nej, vi skal aflevere den der, hvor vi tog den. Det er sgu, nej. Hvor vi tog den? Men ikke Sanctuary's Outpost, men ikke det her til kysten? Vi stod på grund nu. Ja, så må vi sejle udenom, ikke? Jeg sagde ikke lige, du skulle sejle udenom. Hallo? Alt er ikke så godt, det her. Du smadrer vores båd, Kim King. Den var smadret i forvejen, da vi fik den. Nej, det var den ikke. Det er derfor, vi ikke kunne få den forsikret. Altså, jeg er ikke helt tilfreds med Kim Kings egenskaber som skipper her. Jeg vil godt lige have lov at brokke mig over dem. Fra nu af, så kaster vi anker lidt længere væk fra eventuelt øer. Den er sikkert... El, prøv lige at hoppe ud og se, om den er taget skade. Du sejler ikke uden mig, lad mig bare sige så. El, jeg kigger på... Jeg kigger på den udefra. Det ser fint ud. Jeg kommer op igen nu. Hvad? Var du i vandet? Ja. Men Elvis, du er nødt til at kigge på kortet og sige, hvor vi skal hen. Jamen, vi skal lige herover, ikke altså? Er det ikke Sanctuary's Outpost, vi skal hen? Nej, det var der, vi tog hen første gang, vi stavlede ud. Kom, Keen. Jeg vil udgøre dig bekymret, men vores båd er ved at synke. Hvad for noget? Vores båd er ved at synke. Jeg reparerer hullerne. Du har smadret. Hvad laver du? Nej! Jeg kaster anker. Yes, man, det jeg er ikke godt, det her. Det er jeg det kaster... her, man skal bruge på brædderne til. Jeg kaster anker, tror jeg. Ja, jeg skal lige se, at du lavede flere huller end dem her. Jeg tror, det her det er hullerne. Okay, fedt. Jamen, det er jo skønt. Ja, vi skal nok have tømt den for vand. Hvordan man sådan gør det? Vi har en spand. Oh my god, El, hvad sker der? Jamen, det er fordi, en rimelig effektiv spand, den her, vil jeg sige. Ja, det var også sige. Det er målsomt god. Har du repareret den, eller? Ja, ja. Det der alien, han reparerer det der. Det skal jeg ro på, mand. Ej, kaptajn, det der, det må... Der er altså også hul herovre, El. Du må da reparere den derovre. Jeg reparerer den herovre. Ej, nu kastede jeg vandet den forkert vej. Wood required to repair hull. Sådan. Sådan det er, ikke? Det skal nok holde hele vejen hjem, det der. Ja, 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 det er intet problem. Sådan, så kan der komme vand i der med. Vi har fikset den. Med mindre uheld. Sådan der, så er det helt tørt, du. Så er det helt tørt. Det var det. Det var nemt. Det var nemt. Hvad var det? Var det Lone Cove, vi startede ved så, eller hvad? Lad mig kigge. Lad mig kigge. Jeg kan... Der er også Smugglers Bay. Lad mig kigge. Ja, ved du, så tager jeg lige en søntor Pirat Max. Slip kortet. Sådan. Vi kan jo... Kan vi ikke se, hvor vi startede hen og sådan noget? Nej, det er det, vi... Det var muligvis ved Keel Hall Fort. Tror du? Jeg ved det ikke. jeg tror det er Keel Hall Fort. Der så er det i hvert fald til. Det bliver skønt. Så skal vi bare... stik mod højre. Og med højre mener jeg venstre. Hey, kom Keen. Ja, hvad nu? Er det vores tønder, der ligger derude? Er der tønder ude i vandet? Ja. Jeg henter lige nogle tønder. Ja, jeg hæver anker op imens. Hvor sild, men der er mange tønder. Der kom Keen. Der er 1, 2, 3. De er lige fremme. Er det vores tønder? Jeg sejler hen til dig. Jeg ved ikke, om det er vores. Jeg kiggede ikke, om vi manglede nogen. Det kan også være, at der er et skib, der er gået til grunden her. Nej, se, der er jo, det er det, fuglene betyder. Og der er kanonkugler her. Det skal jeg have. Det er kanonel. Det er super godt. Sådan der. Og der var en tynde, der var tom. Hvem den der? Der er nogle woodplanks. Dem skal jeg også have med. Jeg skal have bananer, kom King. Jeg kommer ind til dig nu, El. Sådan her. Jeg har taget kanonkugler. Jeg ved ikke, at... Det er altså en flot båd, vi har. Det må jeg altså lige sige. Er det ikke godt parkeret lige ved dig der? Sindssygt smukt parkeret, det der. Er det ikke? Hvis der er noget, jeg styrer på, så er den her båd. Pokal for bedste piratparkering, så tror jeg nok lige, at... Okay, så mens du samler alt det der skrammel op der, så holder jeg lige udkig. Jeg holder udkig, El. Kan jeg vide, om der er fall damage på? Er der hvem af der siger simpelthen den der? Der er fall damage på! Ja, det skal du lade være med. Det synes jeg, det er noget fjol, du har gang i. Det der, det var bare at sige, det synes jeg er noget fjol. Jeg havde lige en banan, så må det ikke det hjælpe? Jo, tag en banan, så bliver du glad igen. Det har jeg altså også gjort nu. Hvis jeg har tømt de der nu, så er vi godt... Er det dig, der lyder som en gris nu? Det var mig, der stod en bøv som bare. Oh, nej. Ja, det er det, jeg kan. Altså, jeg synes, vores karakter er rigtig feminin. Det kan jeg godt se. Det er helt vildt med det. Jeg er mand nu, det er helt sikkert. Men vi er altså ikke i mål med den her skatte nu. Nej, vi skal jo aflevere skatten, ikke? Så må vi lige sejle lidt, ikke? Altså. Jeg sejler aldrig, kan. Men du skal lige ned på mappet og se, hvor vi skal hen. Der er dit map der. Nu må du lige... Vi skal ikke mod nordvest, vel?
Jo. Okay. Nordvest. Nordvest. Så gør vi det. Vest, nordvest. Her vil vi komme. Er det den der ø lige fremme til venstre, eller? Jamen, det er jo lidt det, jeg håber. Jamen, du sagde det på den jo. Nej, det har jeg aldrig sagt. Du sagde det på det der Stonehall Keep. Og jeg mente, det var Sanctuary. De skyder på os! Alle, de skyder! Hvem er det, der skyder? Stonehall Keep. Men så sejlte jeg forbi, kom til. Ja, det kan jeg lort af, før jeg gør. Hold op med det. Skyder over igen, eller sådan noget? Okay, det, laver, det er ikke der, vi skal have det, helt sikkert. Og det er helt op for tårnet der. Åh, oh, det er godt nok. Prøv lige at se den der. Den, den er god, jamen. Den der. Øj. Det er ikke godt for os, det der. El, reparer el. Reparer. Jeg skylder mig. Jeg skal lige. Oh my god. Jeg skal lige have wood planks. Jeg skal lige have wood planks. Bare fordi vi er pirater, så tror de bare, at det er en fair game, eller? Vi skal ikke derhen igen. Og sejl. Det er ikke godt der. Jeg reparerer hullet nu. Nu sejler du det rigtige sted hen, Komki. Nu skal du lade være med at huske det forkerte sted. Det er ikke, hvor vi kan. Nej, det er også. Det er også fejl. Det er din første fejl lige der. Jeg skal ned og kigge på det der map igen. Altså, jeg tror, det er Sanctuary's Outpost. Jeg siger det bare. Det er det ikke. Men det var jo heller ikke det her andet. Nej, det er ikke. Hvad sker der her? Jeg sætter bare lige... Jeg parkerer lige båden. Det er den bedste sang, det der. Det er den bedste sang. Og nu skal vi ikke sejle hen til dem, der skød på os før igen. Nej, det vil være en kæmpe, kæmpe fejl. Det vil være skrald. Det lyder lidt ligesom et elgehyl. Den bedste sang, du har spillet til videre. Ja, det er virkelig god, ikke? Jo, det lyder som en, man kender, men ikke helt. Ja. Den er sådan lidt håbefuld, som om vi snart bliver betalt for den kiste, vi har fundet. Jeg bruger ikke nu. Det er smukt, det der. Det er sindssygt smukt, det der. Det her, det er bare det vilde piratliv. Det er det vilde piratliv. Jeg er nødt til lige at styre båden, ellers så vil jeg gerne være med. Det vilde piratliv. Jeg kommer der. Jeg tør ikke stoppe. Den er alt for god, den her. Ja. Okay, ja, det er bare stik venstre der. Der er lys derovre. Kan du se det? Det er derovre, vi skal. Det er det nemlig. Oh. Det er derovre, vi skal sælge vores skat. Jeg har ikke lyst til at stoppe sangen. Og blive stinkende rige. Jeg har ikke lyst til at stoppe sangen. Den er så god. Det er virkelig god. El er min elgeven. El er min el. Sagde du det? Ja. El, jeg elsker dig. Oh. Det er og selvom du er elgammel. Åh, oh, nej. Vi har sat kursen. Se hvad? Nu er vi der snart. Nu er vi der snart. Jeg kan næsten smage monetas. Jeg kommer nu. Er du klar? Ja. Det er så smukt. Hvor er det smukt. Ej, så ødelægger den der det hele. Ja. Og må vi hellere styre båden rigtigt her. Ja. Må jeg hellere stoppe lidt? Du må stoppe lidt. Ja, men vi stopper lidt før, så vi ikke smadrer underskibet igen, ikke? Altså, det var dig, der var ved at smadre det sidst. Det var mig, der reparerede det. Nu må du lige. Jeg har gjort ikke noget. Jeg prøver at ramme herover. Sænk farten yderligere. Sænk farten, El. Det skal være du. Sådan, det er. Kast anker. Kast anker. Lover ikke. Sådan, det er. Det bliver godt. Det er så godt blandet, det her. Har du lige set, hvor perfekt det er? Det er så godt sejlet, det der! Det er sindssygt godt! Det er det! Jeg tror bare, hvis jeg tager kisten med her... Ja, gør det! Så går ind til dem og siger, at vi kommer. Ja, det er fint. Lige advarer dem en gang. Sådan. Jeg er her nu. Har du kisten med, der skal... Ja. Den er tung, du ved. Den er fyldt med guld. Jeg finder ud af, hvor vi skal aflevere den henne. Oh, yeah! 105 baby. Stykker guld! Oh. Har vi det nu? Ja. Åh, vi kan tage de to andre så også. Og vi får noget reputation her. Reputation. Hvor er vi gode til det her? Kom op i baren med os, mand. Ja, op i baren, ja. Altså, hvor bruger vi alle vores det må penge. Være baren, det her. Er der spiller det? Musik? Nej, det hedder The George Kraken. The George and Kraken. Det skal vi også. Ja, det... Okay, ved du, hvad man kan her? Vi kan tage vores kop her og fylde op. Det tror jeg nok. Har vi en kop? Der. Skål, Kapkin. Der er gratis refill på! Ej, det er gode. Det bliver godt, det her. Hvorfor bevæger det hele sig? Det kan jeg altså ikke forstå. Så nu skal vi danse. Hvorfor hænger jeg lyskronen?
Jeg kan ikke danse. Min karakter, han er pivhamrende fuld. Jeg kan ikke stå på... Jeg vil danse på bordet. Hvordan gør jeg det? Åh, jeg kan ikke engang stå stille. Jeg kan ikke stå stille. Det er også lige meget. Nu skal jeg bare se her. Åh, der er kun én ting at gøre ved det, El. Ude i båden. Hvor dårlig jeg spiller, fordi jeg er fuld. Nej! Det kan jeg godt. Jeg kommer med. Jeg vil også... hvis jeg kan komme derop. Åh, El, jeg kan ikke komme derop. Ej, det er kom... sejt. Jeg kan ikke komme ind ad døren. Sådan, jeg er endnu. Ej, hvor er vi gode her. Prøv at se. Jeg er endnu. Kom, Kim, giver ikke lige en lille skilling til en god musikant her. Sådan. Ej, hvor er vi gode. El, min bedste ven. Synge og danse. Var det dig, der brækkede dig i hovedet på mig? Jeg har ikke gjort noget. Der er bræk på min skærm. Der er bræk over det hele på væggen derovre. Ad, lad os gå herovre. Der er klam. Hvorfor gør de ikke rent her? Ej, jeg røg ud! Jeg kan ikke styre det. Ej. Nå, min. Jeg kan ikke styre det. Jeg starter. Jeg sætter sejl. Åh, det bliver godt. Hvis jeg skal komme ud til båden. Er det dig, der spiller så dårligt? Det er dig, der spiller så dårligt. På min skærm lyder det helt vildt godt. Hvem er der ved at dræbe en masse katte? Det er forfærdeligt, det her. Kom vel. Vi skal op på båden. Det er det eneste rigtige at gøre i sådan en tilstand her. Stik af. Vi stik af for regningen. Ja, underbevægt. Det var en mega god en, den der. Jeg ved ikke, om det var øl blandet med rom. Jeg synes, jeg blev ret hurtig. Jeg kan ikke komme op. Absolut. Sådan. Vi gjorde det. Det var virkelig godt, det der. Og nu er jeg ikke fuld mere. Ja, det er en god sang. Ja, pirat. Vild pirat sang. El og kom king. Pirater i dag. I morgen skal vi sove. Tømmer man ud. Vi har fundet skatte hele dagen lang. El, han er en pirat, så nu skal vi sætte sejl. Ja, bare... vi kan ikke tage en ny mission, kan vi? Nej. El, vi sejler ud mod det hele nu. Jeg tror, mod fjerne kyster. Mod fjerne kyster, ja. Med BR-familien. Ja, præcis. El, laver du en autorap? Jeg kan tro. Det bliver skønt. Tak fordi I så med. Vi bliver bare så glade. Smid et like. Vi er de bedste pirater. Vi ses. God. Den er rigtig god, den der. Ja, okay. Fyldmusik er virkelig god til den musik. Ses! Du har ikke skyld. Ses, kom igen. Der er fyldt med skatte her. El, jeg har fundet en havfru. Okay, det er en havmand. Jeg går hen til ham. Det kan være, han vil mig noget godt. Return to my ship, det er det, han kan gøre. Okay, han kan til og med tage tilbage til skibet. Fedt.